vi til Skövde Marathon nummer 2. Jeg løber 24 gange rundt på den samme sløjfe. Så vi kommer til at kende den lidt. Der er den blå mand. Nummer 2. Han var gul i går. Og han er også nummer 2. Den her er så nogenlunde ud. Så kommer Peter. Hej Peter. Bedste dansker i feltet. Jeg ligger på den anden side i det landskab.